Velkommen til anden udgave af Madværkstedet. Madværkstedet kan give inspiration og passionen for fødevarene. Det er det, der virkelig kan mærkes, når man går ud i dag. Det er passionen og inspirationen. Vi alle sammen interesserer os jo for mad, så der er noget fællesskab over det her også, at vi som branche mødes og er sammen og fælles og påvirker dem, der skal bruge vores produkter. Det er jo et kæmpe marked, der er her. Vi ved, at fødevaretrends og alle de ting kommer ud fra København, så madværkstedet kan dække København af. Så markedsføringsmæssigt, at når man nu er samlet her alle sammen i en halv, jamen det gør jo også, at det er nemmere at lokke besøgende til. Og det er også det, vi ser, at der er jo en god summe her. Det er jo en helt anden stemning, man oplever her. Og det var egentlig, jeg ved ikke, det er sådan den der lidt mere nærhed. Står måske lidt tættere på standene, og man kommer lidt tættere på, og der er rigtig mange jo også små udstillere her. Jeg synes, Madværkstedet kan det, at de har nogle nyheder med, hvor jeg ikke som forbruger har tid til at gå ind og se, hvad er der af nyheder. Jeg synes, folk de virker glade og engagerede. Det synes jeg er dejligt. Det Madværkstedet kan tilbyde os som virksomhed, det er, at vi på forholdsvis kort tid, 2 dage, kan få en dialog med potentielle nye kunder. Der er jo rigtig mange af udstillerne, der også får noget med tilbage og kan arbejde videre med. Og det er jo måske en del af det at være i hjertet af København, hvor en del af trenden også sættes.